Nå, det kunne rent faktisk godt være, Hun med vil hvor nemlig meget hun altid nedstiger mig, ærligt talt. Og jeg døde lige på fucking Præcis. 77. Det er fordi, hun vil gerne studere, fordi i fremtiden, så bliver du sådan en kæmpe stor Astrofysiker. mand, ikke også? Du bliver sådan mega kendt. Ja, og så er det, at hun bliver så sendt på en mission for at studere der. Eller tage mig med Og til se, hvordan du fremtiden, bliver eller så sådan klog. noget. Ja. Det kunne Loki være ret fedt, at være med i fremtiden. Men så skulle det lige være en anden person, tror jeg. Ja, jeg gider ikke at se til fremtiden som Anastasia. Eller for at være helt ærlig, det er fremtiden. Jeg er fucking ligeglad, hvem det er. Men altså, det går an på hvilken slags fremtid. Hvis det er sådan Terminator-fremtid, så nej. Men hvis det er sådan en futuristic cyberpunk-fremtid, det ved jeg. Jeg er sådan ret ligeglad, bare så længe jeg ved, hvad der sker i fremtiden. Mhm. Og fremtiden er fed. Og hvornår? Ja, præcis. Nu sagde vi, at det var 4.000 år, så... Altså Loki, hvad med hvis hele jorden er blevet nuket om 4.000 år? Så er det Anastasias skyld. Det er der, hvor hun er kommet. Let's go. For at stoppe Færdig. det inevitable.